indgangen og donerede så godt du nu kunne. Nu skal vi have en bokseoplevelse, nemlig Felix Savon. Ja, det skal vi, og han skal møde litaueren, som vi kan se. Hets Kevikus. Og det er noget af en opgave. Og der har vi ham. Mesteren. Manden, der samlede handskerne op, kan man sige, fra Teofilio Stevenson. Og hævet, eller holdt, kubansk boksning i hævd. På et meget, meget fascinerende, men så sandelig også kontant og hårdt niveau. Kun 19 år er Kevikus og bokset 16 internationale kampe. Det er ikke meget mod denne mester, der kan sin entré, der gør den. Og næste kamp er i supersværvægt, og det er over 91 kg. Dansen ind i ring. Felix Savon fra Cuba. Og han ser en anelse skam ud. Litaueren Kevikus. Ja, Savon prøver lige ringen af. Kanvassen af med højdespring. Eller klokken går til første omgang. Så skal vi sige noget fra start om Kevikus. Ja, så må det være mod bare det at gå ind til Savon, der her viser sin højre hånd første gang. Godt træk venstre hånd, men ikke noget, der giver noget. Savon. Typisk kubansk vis. Minimering af kraftudfoldelse til gengæld. Stor præcision. Her rammer han med højre hånd. Første gang. Igen. Og det er 2 gange højre hånd. Men han tager det godt. Letten. Selvom han kommer tilbage igen. En anelse i harestilling. Væk fra hjørnet. Der skal man ikke stå med Savon. Og helt korrekt, da Paul Gårdbo tæller. Ja, han skulle faktisk over det andet hjørne. Savon, han bliver bare stående. Og den lettiske sekundant har håndklæde i hånden. Fronten mod modstanderen. Men ansigtsfarven ved at tangere den hvide trøje på sletten, der igen bliver ramt hårdt. Men han slår med indersiden af handsken, Savon. Lidt urent arbejde. Så er det vel primært et stykke arbejde
der handler om at blive stående for Letten mod Savon her. Ja, det er noget resinerende udtryk, som vi ser hos ham. Og det er fuldstændig korrekt, som Skåland siger. Han skal prøve at på skulderen, dække sig med. Men se der. Udmærket forsøg på uppercut. Gået finte fra Savon. Det går simpelthen ondt. Anden omgang. Højre hånd rent ind. Han er ramt på rystet. Letten går over mod sit hjørne. Resignerer. Han vil ikke mere. Han melder simpelthen ned til sin deodorant, han overgiver sig. Han vil ikke bokse mere mod Savon. Der er ikke mere at snakke om der. Det er se i boksning, at der resigneres på den måde, men efter sådan en træffelse som den her, ja, så er der ikke meget mere. Men modet er ham at gå ind på den måde, han gjorde i første omgang mod Savon. Der slutter gildet her. Definitivt punktum. Hængedans. Og slut. Det er virkelig amatørboksningens store navne, vi ser i aften. Og her måske det allerstørste af dem alle. Sådan er der møde ham. Charmen fornægter sig ikke. Og det gør slagkraften så sandelig heller ikke. Bang 20, slut. Og Poul Gårdbo vil hæve Savons arm endnu en gang i den store, lange, flotte karriere. Pokal og ny sejr. Mere end 200 af dem er der på hans rekordliste. En bokser, der nemt kunne gøre sig i det professionelle regi. Men altså har valgt at blive nøjagtigt som Stevenson. Og fra den store, muskuløse Savon.